Hey, så er vi tilbage igen med en KPAX behind the scenes video. Og så venter vi på KPAX kommer. Det er ved Robert Jacobsens kollegiet. Vi skal til at skyde noget green screen. Vi skal op på nogle fede gange, der har nogle fede farver. Det bliver pissefedt. Vi kommer til at skyde her, så kommer vi til at skyde op i de her gange. Grøn og pink vibes. Ja. Pink til KFX, og så grøn til, som er bare på som feature. Mit navn er Brandon, og jeg er stylist, creative, director. Hey, Nicolas her. Til hverdag der er lydmand, laver hiphop. I dag der skal jeg hjælpe de drenge her med at lave lys. Lysassistent. Vi skal lave en fed video for KFAX. Jeg er fotograf. Jeg skal fotografere en vær. Den er lidt sej. Jeg hedder Rosa, og jeg er assistent i dag. Så er jeg også stillfotograf. Ja, tager billeder, mens vi fortsætter op, men også når vi optager og bare sådan hele processen. Så er vi endelig klar med green screen. Vi venter egentlig bare på vores artist KFAX, han kommer. Hej, jeg hedder Peter. Jeg er producer her i dag på Zelda musikvideoen for KFAX. Hej, jeg hedder Adam. Jeg laver lys på musikvideoen. Jeg laver også lys på en masse andre ting. Koncerter, dater. Jo, mit navn er KFAX. Vi skyder verdens hårdeste video med Palm Pictures her i dag. Altså sådan, er det her sommervejr? Like, damn. Det er sådan, man skal altid fryse til et shoot. Om det er fucking juli. 28. juli. Og der stod, det blev 30 grader. Så fryser man stadig somehow til et shoot. Ej, det ser fedt ud. Vi kommer på taget. Vi skal til at skyde en scene her, som ikke rigtig nogen ved, hvad jeg går ud på. Udover Valdemar, man har en genial idé. Genial plan. Så bare vent til at se den i videoen. Husk at like og subscribe. What's up guys, it's Luca Lagout here. We're out here first day shooting the video for Zelda. It's a nice day out here, been very productive. Out here in Copenhagen, you know, I came all the way from Miami. Been a great experience shooting with Palm Pictures. Some great guys, they know what they're doing. Står vi her i elevatoren? Ja, nu så skal vi op og filme på mit værelse, hvor vi faktisk skal have starten af musikvideoen med at KFAX skal sidde og læse i et Zelda-magasin, vi har skaffet. Så står de med vores Insta 360 kamera, vi lige har købt. Vores første er sådan en rigtig test med det. Det er ret grineren. Det er sådan, så kan vi lave sådan en hel planet. I kan se det her. Jorden bliver sådan en planet. Nu er vi på vej ned for at filme ved et træ. Vi har fundet, der er virkelig fedt. Herude på Vestamager Fælde. Og så skal vi så videre til observationstårn nord. Hey, fyr, man kan stole på. Skrrr. Lækker solskin. Jeg har bare regnet hele dagen. Jeg klarer det selvfølgelig lige op. Vi skal ud, vi skal ud. Hej, mit navn er Mangara. Følg min Instagram. Hør min musik og sådan noget shit. Gang. Jeg har lige lavet en movie herude på Amager Fælled sammen med Palm Pictures. Nu skal vi skyde det sidste location. Og så har vi en movie, Scorsese-stil. Nu er vi nået til vores sidste location, hvor vi skal filme Trap House. Vi har fået noget nice grønt og pink coke her, som vi skal sætte ud. Det er ikke rigtig coke. Det er noget, jeg har lavet derhjemme. Hey, Peter her. I dag der skal vi lave noget pink pulver til KFAX. Så skal vi bruge et halvt glas vand. Meget nemt. Det jeg gør nu, det er simpelthen, at jeg skal cut vores blanding op, og lad os lige se. Okay, it's a wrap! Okay. Så er vi rappet for i dag. Vi er blevet færdige med KFAX-shootet. Alt gik rent faktisk, som det skulle. Det var fucking dope. Det var fucking nice. Vi fik alle i hus. De er godt nok gået små 4 timer over tid. Det sker jo. Så vi glæder os rigtig meget til en ny dag i morgen. Og en ny location, og det bliver fucking fedt. Peace out. Palm up.
Så er det sgu dag 2 på studiet. Vi glæder os. I dag har vi tænkt os at sætte ab op rundt omkring hele rummet, som matcher KFAX forfarm. Fordi vi kører lidt penge tema, som vi nok har set. Så derfor der bliver det med ræb rundt omkring. Vi har taget inspiration fra Local Lemonade's Not Video Revenge med de her ræb. Det synes vi var fedt. Hvor er det, vi skal hen i dag, Adam? Vi skal til Tivoli Panik, så er jeg lov. Hvordan har du skaffet den location? Ja, jeg spurgte bare min chef, om jeg måtte låne det. Så er vi ankommet. Vi ser lige location an. Prøv at komme ind. Kom ind, kom ind, kom ind. Vi er i gang med at sætte de her røde ræb op over det hele. Lige om lidt så kommer KFAX, og så skal vi have ham til at stå her imellem med hans meget pinke hår, som matcher nok de her ræb. Så det her KFAX kommer til at stå. Kommer til at stå her og rappe med alle de her snore her, vi har lavet. Så i dag, som vi fik til at lykkes. Det er fedt, når sådan noget sker. I'm happy. You happy. So we pulled up to this warehouse and they got like hella string they put up, bouncing everywhere. It's Kimpossible lasers. It's Kimpossible. K-possible over here. Anything possible when you got a K in your name. Yeah, we finna shoot more shoots today. It's the final day. It's gonna be fucking lit. And I had to learn how to play ocarina to do this video. They told me like, you better have that shit down when we do the video. So I've been practicing. Or else you're fired. You'll see in the video how good I've been practicing. Hej, jeg hedder Elgin. Jeg er ejer af Lifuego. Det er den nye brand, hvor vi kører en ideologi med nye koncepter. Så det ikke bare er et af alle. Dermed så synes vi, det kunne være fedt at introducere brandet via KFAX i dag. Fucking hårdt at ramme rundt på det her gulv og sidde og bounce dem derop. Jeg er helt svedig. Vi har kastet balloner og været med til shooting. Jeg tror, det bliver lidt. Det bliver dumt. Jeg er for maden. Du er for maden. Men jeg glæder mig, at det bliver en fed musikvideo. Så skal vi til at lave sidste skud i videoen overhovedet. Final shot. Vi skal have kamera op på stativ og filme Luke solo-vers her. Og som I kan se, så har vi fjernet de pink-ræb og kører udelukkende med grønt tema til Lukes sidste vers. Så vi bliver rappet for i dag. Fuck, hvor fedt. Det var luksus, mand. Tak til alle, der gør sådan. Like and subscribe. Guys, smash that like button. Remember to leave a comment down below. Free giveaway. No, I'm just kidding. Ain't no free giveaways, bro. We giving away bangers.